Hej. Velkommen til endnu en lille film om, hvordan man bestemmer en bi. Og den her gang, der er det ikke arterne, vi skal bestemme, ligesom det var i den sidste film, jeg lavede. Men i stedet for er det slægterne. Og man kan jo spørge sig selv, hvorfor er det vigtigt at kunne bestemme en slægt? Det er det, fordi at der findes i underkanten af 300 biarter i Danmark. Og det vil sige, at der er sådan cirka 600 valgmuligheder, når vi skal vælge mellem hanner og hunder. Så derfor der er slægten vigtig, når man skal finde den rigtige nøgle til at bestemme arten med. De nøgler, jeg bruger, dem finder jeg enten i den bog, der hedder Field Guide to the Bees of Great Britain and Ireland, eller på Artfakta. Og begge steder findes der en nøgle til slægter. Og det næste, jeg gerne vil vise her, det er, hvordan bruger man slægtsnøglen på artfakta.se. Vi skal i gang med at kigge på en bi, og jeg har valgt, at vi skal kigge på den her, som jeg har de her 3 billeder af. Og det kan være meget, meget svært at forudsige, hvad det er for nogle detaljer, man får brug for i forhold til de enkelte slægter. Men der er en ting, der er en fællesnævner for dem alle sammen, det er, at det er rigtig godt at kunne se vingerne. Altså se ribber og celler på vingerne. Og det kan man på det billede her. Og det er dem, jeg vil starte med at kigge på, når vi skal kigge på den inde på Artfakta. Vi skal i gang med at prøve at lave en slægtsnøgling på artfakta.se. Og det starter vi med at gå ind på her. Og jeg fjerner lige den her. For at finde nøglen, der går vi det samme sted hen, som når vi skal nøgle arter. Og vi går ind på dyr, vi går ind på insekter, og så går vi ind på den her gruppe, som svarer til den danske overvingegruppe. Og den allerførste nøgle, der kommer op til bier her, den hedder Apiformes. Det er bier. Altså det vil sige, det er slægtsnøglen til bier, den her. Den går jeg ind på. Så fungerer nøglen her på samme måde, som når vi skal nøgle en art. Det vil sige, at herover der kan man se alle billederne af alle de forskellige muligheder, altså alle de forskellige bier, slægterne. Og herover til venstre, der står alle de forskellige nøglekarakterer, man kan begynde med som udgangspunkt. Og lad os prøve at gå i gang med det. Jeg sagde lige for et øjeblik siden, at det her med cellerne, altså vingernes celler, er vigtige. Og det første, vi kan kigge på, det er en af de 3 her, og jeg tror, jeg vælger den, der hedder antallet af submarginalceller. Den folder vi lige ud her. Og der kan vi se det, der bliver spurgt om. Det, der bliver spurgt om, det er, om der er 2 eller 3 submarginalceller på vingen. Det går vi lige tilbage og kigger på. Her har vi bien, og hvis vi lige prøver at zoome ind på submarginalcellerne, så kan vi se, at der er 3. Og vi kan også se, at det næste, der bliver spurgt om, det er med størrelsesforholdet mellem dem. Og der kan vi se, at 1 og 3 er de største, og den midterste er den mindste. Der er altså 3 submarginalceller, og den vælger vi så. Så sker der den lille ændring i nøglen her, det er, at der nu kommer et spørgsmål op mere her. Der bliver både spurgt til forholdet mellem submarginalcelle 1 og 2 og 2 og 3. Vi prøver at begynde med 1 og 2. Så den spørger her nu, om submarginalcelle 1 er mindre end 2, om den er noget større eller nogenlunde lige stor, eller at den er tydeligt større. Den var tydeligt større. Og det samme spørgsmål her kommer på forholdet mellem 2 og 3, og der var 3 også betydeligt større end 2. Nu kan vi se, hvad der er sket, fordi nu har jeg nøgle på det, der hedder submarginalcellerne, og nu er der så 18 muligheder tilbage ud af de 68, der var, da vi startede.
Vi kan se, at der er her sandbien, det er den, der på dansk hedder jordbi. Der er han og hun. Der er seratina, den kan jeg ikke huske, hvad hedder på dansk. Filtbier, og så videre. Det næste, vi skal prøve at kigge på, det er det, der hedder marginalcellen. Og jeg prøver lige at åbne her. Og der bliver så spurgt hertil, om marginalcellen er mindst 5 gange så lang som bred, eller den er højst 4 gange så lang som bred. Det går vi lige tilbage og kigger på. Marginalcellen den kom frem her, og der kan vi jo se, at den er kortere end 4 gange så lang som bred. Der er nu dukket 2 nye spørgsmål op i nøglen her. Det ene det er forholdet mellem submarginalcelle 1 og 3, og så er det marginalcellens bredde. Jeg prøver at vælge den, der hedder marginalcellens bredde, lige for at se, hvad der ligger inde bagved der. Og der kan jeg i hvert fald godt huske, hvordan vores ser ud, men vi kan lige prøve at kigge på den. Men jeg er ret sikker på, at den er bredere i den første halvdel end i den anden halvdel her. Men lad os lige prøve at tage et kort kig på den. Det er rigtigt. Den er bredere, så den vælger jeg her nu. Nu kan vi se, nu er vi nede på 10 muligheder. Nu vil jeg så gerne prøve at vælge af de muligheder, der er tilbage nu her. Der vil jeg gerne vælge det, der hedder forvingens basalribbe. Og der er peget ud her, hvad det er for en ribbe, vi taler om. Og vi kan lige prøve at gå tilbage og kigge på den på billedet. Vi kan se, at det der spørgsmål, det går ud på, det er, om den er forholdsvis lige, eller om den er buet. Den er forholdsvis lige. Og hvis vi går op og kigger nu, så er der 4 muligheder tilbage. Det vil sige, at der er han og hun af jordbi, og så er der han og hun af høstbier. Der er nu nok dukket en ny nøglekarakter op i nøglen, som hedder sidste fodsegment. Og det kan vi lige prøve at åbne op og kigge på. Her kan vi se, at til venstre så er der et fodled, som er langt og smalt, og det er lige så smalt som de øvrige fodled ovenover. Det til højre til gengæld, der er fodledet mere rundt, og det er bredere end fodledene ovenover. Lad os lige prøve at gå et kig på vores bi, hvordan det ser ud. Jeg har valgt at bruge et andet billede til det her med fodledet. Det er et billede af den samme bi, men det er lidt en anden vinkel, hvor man bedre kan se fodledet. Og som man kan se her, selvom det bliver lidt uskarpt, så kan man godt se, at det er et langt og smalt fodled, som den her bi den har. Så herinde i nøglen, der vælger jeg nu, at det er et langt og smalt fodled, som vi lige så på bien. Og nu kan vi så prøve at se, hvad det endte med. Og nu endte det med, at nu er der kun 2 muligheder tilbage. Det er han og hun af jordbi. Så den er hermed bestemt til slægt. Hvis jeg går ind på den nu her, på jordbier, så kan jeg faktisk herfra tage artsnøglen til jordbier. Den kommer op her. Og så kan jeg gå i gang med at nøgle min jordbi. Det har jeg gjort, og jeg har fundet ud af, at det er gulbåndet jordbi. Som sagt, så har jeg lavet en anden film til, hvordan man bestemmer art med nøgler på Artfakta, som du også kan kigge på, hvis du har lyst. Hej.